Og altså generelt pokal og også Rally 2 vinderpokal her til Kenneth Madsen, der har fundet guldbrillerne frem. Kenneth, Rally Soholm 2023, hvad var det for et løb? Jamen det var lidt mærkeligt, for der var lagt op til en god kamp mellem os, men den ødelagde de selv lidt i går aftes, desværre. De fik et problem, så vores opgave var ligesom bare at mindske det, han kom tæt på os, og så lige vinde på afsted. Så det var fuldendt for os. Men i hvert fald tillykke med sejren. Tak. Der er givet pitleg her til den næste del af, eller rettere den uofficielle del. Jakob Madsen og Line Nedergaard. Det kan jeg nok ikke kende. Er det nu? Nej, jeg synes også, den skal... Ja, over den der sving. Ja. Åh, hjelm og sætte den klemme. Nej, så kan der ikke styrke. Hvem bliver her den her gang? Det kan du. Go, Bulte! Stort tillykke til Jakob Madsen og til Line Nedergaard her. Vinder af Rally 4-klassen, men også nye samlede vinder af Dansk Super Rally 2013. Plus 10. Vi er jo nogen, der holder os unge. Ikke sandt, Line? Line, hvordan er det at stå her igen på rampen som vinder af Dansk Super Rally? Det er jo fantastisk. Vi håber på det, men vi skal også nå i mål for at sikre sejren, så det er fantastisk. Og meget ros har jeg ikke til dine mekanikere. De har skruet en bil godt og grundigt sammen. Men tillykke til makkerparret her i Gladsports Peugeot 208 Rally 4. Jakob Madsen, Line Nedergaard. Og vi skal lige have dem rullet lidt frem, så vi lige kan få taget et lille samlet billede af dels de generelle vinder af Rally Soholm, dels de generelle mestre i Dansk Super Rally 2023. Ej, hvor er I søde, men jeg kunne fandme næsten ikke høre jer. Ja. Vi prøver lige igen. Okay? 1, 2, 3. Den næste stiller jeg jer et spørgsmål. Hvad Jens svarer, de skal være glad. Nu skal vi have noget. Okay? Kom så. Hvem de øver i aften? Jakob! Og så er der ham, der været det hele. Yes! Lidt mere. Kom nu. Ja, så er der tak skal I.